det her D-akkorden. Du skal have tegnet en stor D med fingrene her, og du skal sørge for at have tommelfingeren skal lige røre på bagsiden af gitaren, og så skal du sørge for at have fingrene vinkelret ind på gribebrættet. Og så skal du prøve at øve dig i også at slå strengene an en gang. Vær meget opmærksom på, hvilken streng du bruger, altså, så du har sammenhæng mellem højre og venstre hånd, så du ved, at den her, det er den der, og det er den der, så du ikke kommer til at trykke på en anden streng. Slå den anden streng an. Du slår altid strengene an og træk i fingrene i naturlig retning. Altså tommelfingeren må gerne rykke nedad, men de andre de rykker opad. Godt. Så er der A. Det er den her. Der har du din D-akkord. Du slipper med den der og rykker dem alle sammen ind op, så har du din A-akkord. A7.